Hej Lille, her med den guide jeg lovede jeg ville lave, lavet på Totten Mullers E-Juice Recipe Calculator. Og jeg gør det bare hurtigt, for jeg har ikke ret lang tid lige nu. Men ja, du har dit user input, det er det du selv skriver her. Nikotinbase, det vil sige hvor mange milligram din nikotinbase er på. I et tilfælde 52 milligram. Skriver jeg ind. Bum. Target nikotin level, det vil sige det nikotinniveau du vil ned på. I mit tilfælde 6 milligram. Det er jo så det din væske bliver, når du har blandet det. Amount to create, det er simpelthen hvor meget væske du vil lave. Jeg blander gerne 50 ml ad gangen. Så det var der. Og flavor percent, lad os bare sige 10%. Det er så procent aroma, ikke? Og det er jo gerne 10% til frugt og sådan noget der. Ja, og den med water her, den skal du bare lade være med at tænke på overhovedet. Og så ender du ligesom ud med din receipt hernede, det vil sige din opskrift. Og det er PG og VG with nicotine. Det er jo så din nikotinbase, min 52 mg base. Smider man 5,8 ml i. Og no nicotine, det er jo så ganske almindelig PG eller VG. I det tilfælde, hvis du gør det som jeg sagde det, så er det jo din VPG, den 0 mg blanding, du har købt. Som både er VG og PG, ikke? Men det kan både være PG eller VG, du bruger her, eller en færdigblandet VPG med 0 mg. Og der skal du smide 39,2%. Det var ikke procent, det var milliliter. 39,2 milliliter i. Vand, det skal du som sagt ikke tænke på. Det er kun hvis det er noget du selv smider i basen, imens du blander, altså i din 50 ml færdigvandet her. Men det skal du ikke tænke på. Og flavorings, altså din aroma der smider du 5 ml i. Og når du så lægger de tal her sammen, så skulle du gerne give 50 ml. Så simpelt er det simpelthen at blande selv, når du har et program, der er godt. Jeg synes det her det er det mest overskuelige, og det er det nemmeste. Så jeg håber du kunne bruge videoen til noget i hvert fald. Og så må du jo skrive, hvis du har brug for mere hjælp i hvert fald.